Goddag venner, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg filme et kæmpe haul over den sidste halve måned, hvor det er, at jeg har fået samlet en masse lækkerier i mit klædeskab. Og jeg vil bare vise jer det, fordi jeg spørger rigtig meget om fashion video, lookbooks osv. Og så tænker jeg, at et haul, det var ikke det samme. Men der var ligesom også nogle tøj items ind i. Det har været pengenes måned, ja tak. God løn. Ej, okay, god løn. Men jeg har i hvert fald lige bare tænkt til vask, så dem kan jeg ikke vise jer, så dem vil jeg bare lige hurtigt sådan snakke om. Jeg har købt en i Eveso på Strå, som er sådan en genbrugsbutik. Nej, der har jeg købt sådan en rød sweater, som faktisk jeg kan lige at vise. Som er meget samme størrelse som den her, det der fis der. Den er bare rød, og så er sådan en Puma. Er det Puma egentlig? Okay, jeg aner det ikke. I kommer til at se den på et eller andet tidspunkt. Eller ser det på et Instagram-billede eller sådan noget. Men det er sådan meget samme type som den her. Altså sådan med opsmørte ærmer og sådan noget. Jeg tror, det er kappe. Men jeg er meget i tvivl lige nu. Og en sort sådan medium eller large mani t-shirt, tror jeg det er, hvor der står sådan AC/DC med en masse sådan ting foran og med noget rødt på og sådan noget. Det ser da faktisk ret cool ud. Ja, den har jeg også købt i episode. Så har jeg købt to par briller her for ikke så lang tid siden. Og det første par, det er sådan et her fra H&M, som er sådan et her par klare briller, som bare spejser sådan et outfit op og ser meget mere sådan vintage-agtigt ud, og det ser mega cool ud. Og så har jeg købt et par solbriller her, som er fra Weekday. De kostede 300 kroner, tror jeg. Hey, de har kostet 70. Og det har jeg spurgt ret meget om på min sidste video, eller den der vlog der. Så har jeg anskaffet mig en polka-prikket nederdel. Den ser vildt mærkelig ud, og man kan overhovedet ikke se den. Det er sådan en nederdel, man skal have på, før man kan fornemme den. Som er fra Minimum. Jeg tror, den er fra linjen Moves. Der står i hvert fald Moves på det her mærke. Og den er sådan virkelig cute, synes jeg. Så den er jeg vildt, vildt glad for. Så solgte Agnes den her nederdel inde på hendes sellout, som jeg egentlig ikke nakkede mig frem til, fordi jeg synes, den er mega sej. Men det er sådan en her lædernederdel fra Zara. Men den er super fucking fed, og jeg har aldrig ejet en lædernederdel. Og så er der lommer i, og det er sådan nogle virkelig bløde, dejlige lommer. Jeg er virkelig glad for den, og jeg glæder mig sådan til at have den på til en eller anden fest til sommer, eller på ferie eller sådan noget. Den er bare mega cool. Så har jeg et par bukser her, og de er fra Second Day, og de er sådan nogle kakigrøn, tror jeg. Ja, det tror jeg er sådan kakigrøn. Kontorbukser, der går lidt ud-agtigt. Jeg fornemmer, at de går ligesom ikke lige ned, men eller de går lige ned, men når ens lår er tykkere end ens skinneben, så er det klart, at bukserne går lidt længere ud, men hvor den egentlig er lige. Det er vildt mærkeligt at forklare. Så har jeg de samme bukser her i sådan en orange farve. De er bare lidt tykkere stof, men det er sådan samme sådan måde, de sådan er lavet på. Og de er igen også fra Second Day, så til small. Og de går igen også sådan langt ned, og de er bare fucking cool. Og jeg glæder mig sådan til at gå med. Men ja, de er også super cool. Så har jeg også fået købt sådan et par bare grønne bukser. Det er lidt tid siden nu. Det har jeg i hvert fald set på min Instagram før, hvis I ikke følger den. Altså meget af det her tøj har jeg sikkert set på min Instagram, fordi det er sådan... Dem har jeg ikke købt for sådan 2 uger siden eller sådan noget, men jeg har stadig taget det med, fordi at det er forholdsvis nyt til min garderobe. Men de her, de er fra Weekday, og det er sådan businessbukser-agtigt, men I kan se dem rigtig mange steder på min Instagram, hvor I kan se dem lidt bedre og sådan noget, hvis det er, I køler, I kan se dem så godt her. Så har jeg et par bukser, I så i min nyeste vlog, og det er sådan her bukser, som er fra Weekday, de er røvlange. I kan se dem meget bedre derinde, ellers havde jeg dem også på et Instagram-billede. Ja! Og så er der sådan noget her reflekterende halløj, og jeg synes, de er fucking fede. Altså, de er mega specielle, fordi de er så kæmpe store i bunden, men jeg synes, de er så cool. Og men jeg kan slet ikke. De er mega sådan tykke i stoffet, men alligevel, det er sådan en rigtig forårsbuks det her, og de er mega flower power-agtige. Jeg elsker dem, de er så seje. Så har jeg et par bukser, som er fra Minimum, og dem har jeg faktisk ikke brugt før. Jeg har haft dem på hjemme. Jeg synes, de er så hyggelige. Med sådan en sort t-shirt, det kunne se fucking cool ud. Det er sådan en, hvad hedder det, sådan en beige, lyserød-ish farve med sådan nogle sorte polkaprikker, så det er super hyggeligt. Så var jeg inde i Weekday en dag, hvor jeg fik købt mig 2 par bukser, og de her bukser. Der er faktisk ikke mange, der spurgte, hvad modellen hedder, bla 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 bla. Jeg må desværre melde pas. Nå, men jeg ved sgu ikke, hvad modellerne her hedder. Det er jeg virkelig ked af, men det er i hvert fald small. Og det er det ikke engang. Jeg ved ikke engang, hvad størrelsen hedder, synes jeg. Yes, jeg tror, den er størrelse 28, og så er det sådan 30 i længden eller sådan noget. Men I må lige gå ind og kigge i det, for jeg ved ikke, hvad modellen hedder. Og jeg købte de samme i sorte. De her de er faktisk bare en størrelse 27, fordi de var lidt større. Men det er jeg også vildt glad for. De er faktisk ikke sorte, de er faktisk grå. Snydt. Du kan også få dem i sorte i hvert fald. Jeg elsker dem, de sidder så pisse godt. Så tror jeg, at vi vil have noget af de sidste på bukser. Og det er bukser, jeg købte i episode inde på Strået. Og de har mange af de her sådan dickies. Jeg kan altså, det er sådan det er et mærke. Dickies er et mærke, ikke? Men de har sådan nogle fucking cool sådan skaterbukser. Det er sådan nogle, I har også set på Instagram. Jeg lavede faktisk et billede op med i dag. De er super fede. I kan se på Instagram i hvert fald. I kan bare gå ind i episode på Strået, hvis I kommer nær København. Og eller I kan også gøre det, hvis I bor i Jylland. Det må jeg sgu ikke selv om. Men ja, de har i hvert fald mange der bukser, der minder om den her derinde. De hænger sådan et sted. Jeg tror, det er ovenpå.
Så kommer vi til strømperne, og jeg tror godt, I ved, at jeg er lidt en shopaholiker, når det kommer til strømper, for jeg elsker strømper. Men der har jeg egentlig bare købt de her to slags strømper. Hvorfor de ligger end de andre? Det er lidt mærkeligt. Ja. Jeg tror, jeg har 104 par, og så købte jeg så også et lilla par, og det er også dem, jeg har i blå, grøn og rød. Og så købte jeg endnu et par strømper ind i Weekday. Dem her, dem har jeg på i dag, så de er lidt klamme. Hvor der er sådan en sort stribe heroppe. Jeg er pisse glad for dem. De er pisse pæne. Jeg ved ikke, om de er pæne, men de er ret fede i hvert fald. Så har jeg købt et par sko, og det smed jeg egentlig også op på min Instagram. Men jer, der ikke følger min Instagram, I får dem at se her. Og det er min New Balance 999-model. Men der er noget reflekterende her, og der er noget reflekterende her. Og jeg elsker, når sko har noget reflekterende. Og derfor vil jeg også fucking gerne have silver på mit 97'erne. Altså, Nike Air Max 97. Fucking seje. Men dem er også fucking glad for dem her. Dem købte jeg ind i Naked. Den her jakke har jeg så set masser af gange, og det er også min Instagram eller min blog. Det er endnu en jakke, som er fra Weekday, og den er sådan lang grå jakke, og jeg elsker den af hele mit hjerte. Jeg synes, den er så fed, og sådan, det gav jeg faktisk ret meget for. 750, tror jeg. Det er ikke fordi, det er dyrt for en jakke, men 250 kroner er rigtig mange penge. Så har jeg fået anskaffet mig en anden jakke her, som er fra Weekday. What, Emilia, handler du i Weekday? Men det er sådan en her bomberjacket-ish. Men det, jeg godt kan lide ved den, det er, at ærmerne ligesom er sådan, går ikke sådan ind, og det er det, jeg ikke kan lide ved en bomberjakke. Det synes jeg er rigtig, rigtig grimt, at ærmerne sådan går ind. Så den går sådan, du kan bestemme, om det kan gå ind her, for der er sådan nogle snore her, men du kan også bare lidt sådan gå ud, så den ikke går ind. Lige nu sidder den vist lidt inde, men du kan bare gøre, så den ikke gør. Skide smart. Ej, hvor det er fint vejr. Så har jeg en anden jakke. Ej, det matcher fandme med det her. Men der har vi sgu sådan en her lang god jakke. Den har I også set. Jeg har også set den på Instagram. Men den er bare for second day. Jeg tror ikke, den er kommet ud endnu faktisk. Så har jeg en jakke her, som jeg er blevet så glad for. Den er også for Weekday, men den er faktisk fra mandeafdeling, og den er lige kommet ud, tror jeg, i butikkerne, og den er fucking sej, seriøst. Den her jakke, den er en størrelse medium, men den er fra mandeafdeling, så den er faktisk ret stor. Men den er bare super fucking fed, og der er inderlomme i. Den bruger jeg ikke så meget faktisk, fordi at de her lommer herude er volddybe. Det er mega dejligt. Så har vi her min monkey jakke skjorte ting. Det er faktisk en jakke, men jeg bruger den som skjorte her, når det er lidt koldt. Men i dag bruger jeg faktisk som jakke, for der er hoodie på. Okay, hvor er det ligegyldigt, Emilie. Der har jeg også smidt et outfit op på min Instagram. Der er det Emilie. Jamen, det er så fint det her. Men det er i hvert fald bare sådan pisse fed, sådan army grøn jakke. Og den har fire lommer på hver side. Og igen i mine sociale medier. Okay, men jeg har i hvert fald en skjorte her, som er fra Tina TK i en størrelse 36. Og jeg deler bare et helt normalt hvid skjorte med et lille twist. Ærmerne her er sådan så ret store, hvilket er fucking cool. Og så er der sådan slis her på ærmerne. Men så er der også sådan en bånd her, som du kan binde, og det binder alle bare en sløjfe med hver gang. Så har vi her en skjorte, jeg fik af Agnes, og det er sådan en kortærmet skjorte. Og jeg synes, den er super fed. Den har jeg prøvet til GG Festival, som er fra Envy, Pernille Theisbæks kollektion. Så har jeg en sweater, som er fra Gina TK, og den er jeg så glad for. Den er så fed. Den går ret højt op i halsen, og så kan du sådan putte dit hår. Okay, nu er det meget mærkeligt her. Så kan du putte det ned, og så er dit hår sådan lidt bulet-agtigt. Eller, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, men dit hår kan sådan ned i trøjen, og det ser så fedt ud. Jeg elsker det. Men så har jeg her en hoodie sweatshirt-agtig, som er fra Weekday, som jeg også har solgt i min blog. Nej, hvor fint, Emilie. Hvem har du set den komme? Men der er der sådan her fire mænd herude i siden. Ellers er der kun tre. Der er kun tre mænd ude i siden, hvor der står Unite. Jeg ved ikke, om det er Unite eller Unite eller Unite. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Men ja, der er bare det her logo foran, hvor der står det der Unite, Unite, whatever. Og så er der sådan en globus på-agtig. Den er mega fed. Jeg synes, så fed. Så har vi her min hagesmæk-bluse, som Kasper kalder det. Så det kalder jeg den bare for nu af. Pisse pæn, for den har sådan noget glimmer i sig, og så har den den her hagesmæk, eller det her tingeltakkel foran. Men den er pisse fed, og jeg er mega glad for den. Den er sådan ret stram, og jeg gør aldrig stramme bluser, så det er sådan lidt, man kan se, at min nipple tager meget, og det var mega grinerende, synes jeg. Så har jeg sådan her kjole her, som er for second day, som jeg heller ikke har brugt endnu, fordi jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal jeg bruge den endnu. Det er sådan her sort, den er meget tyk stof. Fuck, så er det sort. Den er sort, kan I mærke det? Ja, kan I se det? Ja. Det er sådan den her brændt orange, det er faktisk en rigtig god farve at beskrive det med, kjole, hvor der også nogle her lommer her foran, og den er rigtig sådan figursød. Den passer mega godt og ser mega sådan pæn ud. Så har jeg købt sådan her lille t-shirt, som bare er for Weekday, og den er en størrelse small, og der er sådan en lille lomme på. Og ja, det var, den købte jeg egentlig bare fordi, at ikke lige se noget, tuskunder. Fordi jeg faldt over den her lille sweater, som er fucking fed, synes jeg. Er så glad for den, ikke? Den faldt jeg ligesom for, og så var jeg sådan lidt, okay, til jeg sådan, fuck, det bliver sommer, så kan jeg ikke rigtig bruge den her. Men jeg synes stadig, at sådan lille, fordi at så købte jeg de der grønne bukser. De der lysegrønne bukser, også for Weekday. Og det synes bare mega fedt ud, sådan lille og grøn, den der kontrast, der ligesom var. Og så var jeg sådan, okay, rigt mit liv. Når det bliver sommer, så kan jeg ikke bruge den her, og så købte jeg en lille t-shirt, fordi så var der igen sådan noget lilla til de der grønne bukser. Og også bare lilla og grøn går pissegodt sammen, i hvert fald de her to lilla
nuance og den her grøn nuance. Ja. Så jeg har forleden, der gik jeg ind i weekday, mandeafdelingen. Men der står egentlig bare master of thoughts, slave of emotions. Og så har jeg sådan her bluse, som er fra second day. Det er sådan en cowboy bluse-agtigt, hvor der går sådan en lille hul nede der. Jeg synes, den er fed. Jeg kan få på endnu, den er lidt stiv. Den er lidt stiv. Og så er den sådan lidt bred heroppe i, oppe ved halsen. Men jeg var i hvert fald også inde i weekday, hvor jeg fik købt den her hue, og den har jeg også set på min YouTube-kanal. Den er 31 timer med Bryting. Men så fik jeg i hvert fald også købt en i H&M, en lille hvid taske. Kan I se den er hvid? Rigtig hvid taske. Så var jeg også inde i H&M, hvor jeg fik købt sådan en her sort taske, som er sådan en, hvor der er leder på den ene side og ruskin på den anden. Og så kan du sådan klappe den begge veje-agtig. Nogle gange har jeg sådan ruskins siden fremme-agtig, og nogle gange har jeg leder siden fremme. Det er lidt forskelligt. Men den er egentlig bare sådan en crossover-taske, og sidder den sådan her, og nogle gange sidder den lidt højere oppe og lidt strammere. Det kan jeg personligt godt lide, at tasken sidder lidt stram. Så ja, men den er egentlig bare virkelig glad for. Der kan være ret meget i, og den er sådan en perfekt størrelse til, til alt mit fis, så det er fint. Men det var egentlig bare de 700.053 ting, jeg har købt i denne måned. Men I må have det mega lækkert, til vi ses i min næste